God portion smøring af mus. Vi har lavet se her længere med på gulvet. Og Tom har flashmaden i radiatoren. Så ja, Tom, du giver den bare... Au, Tom. Det er kraften sjovt, det her. Hvad faldt af, Tom? Der ligger nogle små pinsedutter der og sådan noget. Den flækkede mere. Nå, den flækkede også. Tom, så må jeg lige hoppe på den. Ja, du tager kameraet. Og så? Hallo! Så er den lidt mindre, jeg skal lagt mod. Mikrochip! Og så måske... Der er mikrochip. Nej. Sygt. Ej, jeg vil lige se. Tom, smør, hvor fanden? Tom, den er jo smør. Okay, den har jeg på. Det er kraften sjovt. Den er Tom, hvad er det? Jeg er helt hvid ind i, fordi den var flækker. Den er klædt, den der fejrer. Så er min kutyp. Der er lampe. Der er en lampe, så. Nå, en lille lampe. Det er jo ikke sølle lampe. Ja, det er sødt, ja. Dejligt vand. Ja, det gør på lampen, kan jeg se. Og se. Det er overhovedet kraften. Jeg tror faktisk, den er støde, ja. Ja, det var flækket, mand. Og Tom, skal vi stoppe for nu, ikke? Ej, det var ikke det. Jo, det gør det bare. Stop, mand! Ja. Jeg kan stå. Ja, det kan godt være stød. Det er bare uvanligt. Det var godt smaget, det var. Spørg en mus. Det er kraften sjovt, det her. Hvad er det? Det er den der abe, der engang lå der. Der var røg. Helt over, mand. Hvad? Godt, altså. Jeg har røg noget hjemme. Jamen, det er